Hej og velkommen til min release her af en rigtig, rigtig fin skulptur. Faktisk et sæt nosser. Og hvad er nosser? Jamen altså, nosser er jo det, der adskiller, man kan sige, manden fra kvinden. Fordi de her nosser, der er de små forplantningstusser jo. Og det er jo ligesom kampen om generne i dyreriget også, om at få lov at sende de her små hæletusser afsted. Sagen er bare den, at de nosser, jeg snakker om, og de nosser her, er ikke der, hvor hæletusserne sidder. Det er de mandlige nosser. Her relaterer til, at en mand er en mand, hvis han holder sit ord, og har en god stil, og har en dyd omkring at behandle sig selv, sin omgivelse, sin kone og sin børn ordentligt. Så en ordentlig mand er en mand, man kan stå på. En ordentlig mand er en mand, der træder i karakter. Det er ikke en, der sidder og drukner alle sine jammelige historier op i grønne flasker, eller slår, eller begår utroskab. Alt det, der er skræmmende, alt det, der er jammer, alt det, der er med at stjæle af kassen, og spille lidt for smart, og tømme de fattige menneskers lommer for at berige sig selv og kunne sidde og skåle i champagne her og der. Det er ikke mænd. Det er fucking kællinger. Så jeg har sådan en lille provokation selvfølgelig i det her. Få nogle nosser. Kom nu tilbage til den stil, hvor man giver mere, man tager. Der er sådan en dejlig sang, der hedder høder er høstet, og marken er meget, og revet ganske let. Til den fattige mand og fuglen skal også være med. Så det der overskud, det der menneskelige overskud, det der mandlige overskud til at sige til naboen, ved du hvad, jeg giver sgu lige en hånd med. Eller, her er lige en 10 eller 20 kroner, drenge. Køb lidt snolle og slik. Det er det, jeg appellerer til. Det er den manglende mand, jeg ser. Jeg ser sådan en mand, der mere dyrker sig selv og sin feminine sider og står og plukker konstant i sine øjenbryn. Få nu for helvede en skovl eller en spade i hånden og kom ud og arbejde. Så lad være med det der ondt i røven, ondt i hovedet, ondt i ryggen, ondt i foden, hvor helvede det er ondt. Stand up and fight. Det er sådan i amerikanske, når de ansætter amerikanere i hæren, så er det altid under et ordsprog, der hedder, kan du gå den ekstra mil? Og det er det, jeg mener, der adskiller mellem. Så release i dag på Ekstra Bladet. Meget, meget spændt på at se, hvad der sker. Og jeg ved ikke, hvad man ellers kan. Man kan måske lægge en cigar. Og jeg vil så også kunne vise den her, at den er sgu egentlig meget naturtro. Vægt 1 kilo. Og jeg tænker så tit på den bronzestøber, der står der og polerer de her nosser. Hvad den mand, han må tænke. Når han kommer hjem til konen, og konen til hver, så laver jeg i dag, jeg har bare stået og polerer min også. Hvad? Ja. Nå, det var alt for Busk Andersen med det dårlige øje.